Staten skal forhindre kidnapning af børn. Barnet skal have et navn og et bedre land. Alle har ret til at leve, og staten skal hjælpe børn til at få et godt. Barnet har ret til selv at vælge, hvilken gud de vil tro på. Staten skal nedbringe børnedødelighed. Staten skal beskytte barnet, hvis de bliver mishandlet. Barnet skal have det godt og nyde social sikkerhed. 51, 52, 53, 54. Nu kommer jeg.